Jeg synes også, han gør det rigtigt. Der er muligheden der. Det lys. Sådan der. Ronaldo! Der er det ikke! Der er straffe, der er straffe, der er straffe. Der er straffe. Kom nu! Så får Lille Lys det, han brokker sig utrolig meget over Robert Speak. I kvartfinalen. Hold dig fast. Det er nærmest identisk. Du tænker bare. Ja, så er vi forældrene til Lille Lys. Ja, den så. Den glæder jeg mig til at se på bagkant. Bjerni. Nej, hulet. Og hvis der bliver scoret her, så ved vi, at vi ikke går ud i en tredje kamp. Det gør der. Og det gør der. Og der ved vi med det her mål, at vi ikke kommer ud i en tredje afgørende kamp. Det bliver afgjort her mellem Tammer og Lille Lys. Nu er Tammer til gengæld under, tror jeg. Det hovedstød var afgørelsen. Ja. Får den hættet videre. Og nu har han muligheden for at lukke. Ja, det gør han der. Og det gør han der. Det taler for sig selv, hvad vi får lov at se herinde. For det stærkt, mand. Det her, det er hamrende vigtigt. Og clean sheet. Fantastisk præstation, må vi også sige. Meget, meget kontrolleret præstation af Brøndby. Det kan blive 2-1 her. Ja, jeg får riposten. Hårdt slag for AGF. Og der bliver der fløjtet af på opgøret. Manden, der var i billedet for lidt siden. Brøndby efter en sejr for Lille Lys over Tammer. Hvordan har du lige nu? Har det ikke så godt. Ja, det er så, at det var meget lige kamp. Altså, han scorede på sin chance, og jeg kunne ikke skabe så meget. Stod rigtig godt defensivt. Så ja, det, overall, så var det bare fortjent, at de vandt. Ja, så jeg har ikke så meget at sige. Jeg er bare skuffet over mig selv. Hvor ærgerligt er det at misse finalen? Jamen, det var noget, jeg har set frem til nu, faktisk. Nu var jeg vandt kvartfinalen, tænkte jeg, okay. Så tænkte jeg bare, okay, jeg har den nu. Eller vi har den nu, og vi skal nok komme ind i finalen. Men ja, sådan er det ikke, desværre. Har du noget at sige til fansene deroppe og fansene derhjemme? Jo, tak fordi I gad at komme, og det er fedt at se, at I gider hæppe på mig, selvom jeg taber. Ja, tusind tak til AGF for den her sæson her. Det har været en fornøjelse. Ja, tak. Herovre, der er der lidt anden stemning, ikke? Jo, vi er glade. Det er en forløsning. Det er dejligt. Ja. Og når du siger Mikkel Borte, det er dobbelt. Hvor fedt vil det være? Det vil ikke være. Vi har selv joket lidt med det. Det kunne være rimelig sjovt. Men igen, der skal lige spilles en finale, og det må vores kære vinde Klinge og Hobro, ikke? Så det bliver stadig en svær kamp. Så vi skal lige over det vinde den sidste, ikke? Og til sidst i grundspillet, der blev der lukket en del mål ind. Men altså, I har begge to fået fuldstændig styr på defensiven. Er det noget, I har arbejdet på? Nej, jeg tror det handler om, ja, om hvordan du er på dagen. Nu havde vi lidt et sløjt, de sidste fire runder, tror jeg, var rimelig sløjt i grundspillet. Så jeg tror bare, vi har hævet op i os selv. Vi har arbejdet rigtig meget på de mangler, vi har haft i sæsonen, og vi har rigtig arbejdet på efter landsholdssamlingen, så ja. Og nu står du endelig i finalen med det her på brystet. Hvordan er det? Det er dejligt. Det er min første finale, så det er selvfølgelig super fedt, at det er i Brøndby, og ja, det er bare kæmpe stort. Og ja, vi har haft en top vej indtil videre, både OB og også AGF, så det er vanvittigt. Nej, også i grundspillet. Det var også største top. Ja, det var det også, men hvis man ser på her til final, så har det været to rigtig svære kampe, og vi vidste, at det ville, altså uanset om det var OB eller AGF, så ville det blive en svær kamp. Ja, så stor respekt også til AGF-holdet. De har sgu gjort det godt, og ja. Det bliver en fed finale med masser af Brøndby-deltagelse. Over til jer, Mikkel. Ja, det gør det i den grad. Selvfølgelig stort tillykke.